Morten C. Worldwide er jo kendt som langsigtet investor. Og hvad ser I på mikrochip-sektoren, som jo netop lige nu er ramt af mangel, høje priser på chip, men jo også sætter kursrekorder? Hvordan ser I som investorer på at investere ind i den sektor lige nu? Altså helt overordnet kan vi godt lide sektoren. Vi har en god eksponering til den. Det kortsigtede billede er meget, meget stærkt, fordi vi har både en ekstraordinær efterspørgsel, som følger covid-relateret efterspørgsel. Det er, at vi arbejder hjemmefra og skal opgradere vores IT-platforme. Men i særdeleshed den langsigtede billede, som bliver drevet af dybere og dybere digitalisering af vores samfund. Det er industriel automatisering, robotter, det er det, man kalder IoT, Internet of Things, det er 5G-netværk, som bliver rullet ud i de her år. Alt det her, det trækker på mere og mere computerkraft, regnekraft. Det kortsigtede billede er så yderligere også forstærket af, at vi har specielt inden for bilindustrien haft nogle produktions- nogle fabrikker, der simpelthen er faldet ud som følge af strømsvigt i Texas i februar måned. De kommer først op og kører her hen over sommeren. Vi så et jordskælv også i Japan, som tog en fabrik ud. Og alt det her, det har så på den korte bane givet ekstraordinært pres, specielt inden for chips til bilindustrien. Det skal nok normalisere sig i løbet af det næste års tid eller to. Men det langsigtede billede, og det er specielt de mere avancerede semiconductor chips, som vi ser vil være i strukturel efterspørgsel. Er det så også der, hvor I gerne investerer ind? Altså, der er mange delsektorer af chipsektoren. Er det underleverandørerne, eller er det de mere sofistikerede chipproducenter, altså de mere avancerede, I investerer ind? Eller hvor kigger I mest hen? Vi kan bedst lide de markeder, som er mest konsolideret, hvor der er færrest konkurrenter, som deler hele markedet. Og der er to delområder, som vi rigtig, rigtig godt kan lide. Det er dels de såkaldte foundries, dem der producerer for eksempel Apple. Og så kan vi rigtig, rigtig godt lide selskaber, der leverer fabrikationsudstyret til de her producenter af semiconductorer, fordi det også er et meget, meget konsolideret marked. Hvis jeg skulle pege på en af de to, så vil jeg nok sige, at langsigtet så er markedet nok for udstyr stærkere. Der nævnes USA-Kina-handelskrigen, nævnes jo som risikofaktor. Hvor kommer efterspørgselen lige til at være? Hvad sker der, hvis de laver toldbarriere på hinandens chip? Det er jo en stor del af den her krig. Er det den største risiko, eller ser du andre risici, når du ligesom sidder og kigger ind i den her sektor? Altså, for os er det ikke den største risiko. Og jeg vil gerne vende tilbage til tech-krigen, fordi den er vigtig i den her sektor. Men den største risiko er sådan en mere generel karakter. Det er, og det har at gøre med, hvad er udsigterne for økonomisk vækst i verdensøkonomien. Vi lever i en verden, hvor vi har ekstrem både fiskal og monetær ekspansion. Kan det på sigt skabe noget ustabilitet omkring økonomien? Det er den største risikofaktor. Mere specifikt i vores, det vi fokuserer på her med mikrochips, der vil jeg sige, at tech-krigen mellem USA og Kina er noget, som kommer til at være med os resten af vores liv. Det vil føre til flere, det vi kalder supply systems, flere forsyningskæder. Kina er ved at lokalisere deres egen produktion. De investerer enorme midler i en lokal produktion af semiconductors. USA har fået for nyligt en ny lovgivning, der hedder CHIPS-lovgivningen, som vil give subsidier til amerikansk produktion af semiconductorer. Og nu begynder EU også at snakke om, at man skal have større produktion i Europa af de her kritiske komponenter. Alt det her, det er super positivt for udstyrsproducenterne. Dem, der leverer maskinerne, som man skal producere chipsene på. Så det er ikke en risiko, men det er noget, som yderligere gør sektoren mere attraktiv.